mit køleskab er der tom. Der mangler noget at spise. Der står kun en halv flaske rum, som er blandet med is. Skal have noget mad mega hurtigt, så jeg smider mine sutter. For jeg bliver nødt til at spurte i fakta. Det tager kun 5 minutter. Ved du hvad der er ekstrem? Som at vi ligger på stranden. Derfor har vi brug for et ton solcreme, for ellers bliver jeg solbrændt for fanden. Jeg håber nit i min strandklip klapper, for mine tæer de er bare. For så kan jeg skrive ned fakta for at købe alle solcreme, der mindst fylder en billiard. Indkøbsvogn og knap kan komme igennem kvikkasse, hvor der står fakta. Max 1000 var fakta. Du er min favorit pusher. Fakta. Her kan du få alt hvad du har brug for. Fakta. Alt fra kornflakes til tusser. Kan se damerne har slap de her sko på. Skal i byen, skal jeg have nogle promiller. Derfor gør jeg som de gør på Fyn. Drikker en helvedes masse piller. 1,75 det er fame billig. Så ned i fakta jeg springer. Det tager ikke et sekund med kun et milli. Fakta i det er vi bliver lidt længere. Fakta, du er min favorit pusher. Fakta, her kan du få alt hvad du har brug for. Fakta, alt fra cornflakes til tusser. Kan se damerne har slapt i at kusser. Fakta, hvor skal du hen? Fakta, har humlen gror i? Fakta, hvor er det man kan få min yndlingskanel? Fuck that.